Nu optager jeg. Hej folkens! Det var ikke det, vi skulle sige. Men alligevel. Oh my god. Lad os mine. Fuck vores hus. Velkommen til vores første fucking episode i Minecraft fucking multiplayer. Det her sted kalder på What, og vi er inde i Red Dragon version 0,2. Ja, Og ja, der kommer en masse nye update. Der er 1,8,7, der var ikke så meget update, men i 9,9 ikke. Jeg går ned og miner. Det her er rigtig vores... Hvor bliver du af? Jeg gik ned og minede. Ja, vi optager. Vi kan godt få at optage hver dag, eller... Ja. Og mig og Ronny har en Skype, så vi kan snakke hinanden. Det er jo også. Og jeg har min IT-svær. Med Ombring 3, Chapter 3, Knockback 1 og Looting 2 og Vicebit 3. Men... Han er virkelig overpower ham der. Jeg hacker ikke. Jeg hacker slet ikke om det. Han... Måske jeg bøvsede. Det er derfor, jeg hacker lidt. Det passede ikke ind i. Men Kasper, han er en meget flittig dreng. Han bliver meget sur, hvis han dør. Og hvis jeg dør, så griner han bare helt vildt, som om der ikke er sket noget som helst. Det er ikke, Kasper? Ja. Så er du bare en YOLO. Men kæft, der er meget jern her. Men det her episode er ikke så lang nok. Det her er det første episode. Ja. Det Så kommer det til at kan være være flere. lidt lang. Altså lidt lang video. Jeg ved det ikke helt. I kommer til at se mig igen. Hahaha. Nej. Og min YouTube-kanal hedder Bowser Junior, med den her billede af Felix Freeman fra Felix vs. Mine by Koki 64. Og jeg har desværre slettet det. Alligevel. Så fik jeg lige en kanin der. Cranky the MC Gamer. Ja, korrekt. Hej, jeg fandt dig. Er ikke bare god? Og vores navn, vores Minecraft-navn hedder, min Minecraft-navn her, Caps 175A. Og Ronnys Minecraft-navn, Discotek 42. Det er derfor. Jeg skal ikke lægge mærke til chatten, fordi det her det er en offentlig server, hvor alle kan komme ind. Ja, en offentlig server. Så, okay, firma 3. Jeg er med vores jord. Det her er vores madkiste, den er ikke fuld op, og det er en af vores hårde. Mad. Hvis man slår i mod ind i Red Dragon 1, så får man et hoved. Sådan, ja. Og jeg har en hopper, fordi jeg skal lave en æggefarm. Ja, Ronny skal lave en æggefarm til Men først skal det... så han kan få masser af. Det her er en af vores farm, den driller os lidt, men hey. Den er altid så flot. Og det her er vores hemmelige hule. Der er 2 senge, som vi kan sove. Der er kister. Der er noget i. Og det her er vores sand. På engelsk hedder det sand. Så faktisk, det er lettere, at I skal bruge sand. Fordi jeg har hørt om, at nogen bruger sand og gunpowder til at lave en TNT. Og det der, jeg skulle gøre med 4 sand og 5 gunpowder. Ikke også, Ronny? Jo. Faktisk, Ronny og mig har lige bestemt os, at vi har lavet en sej hemmelig hule, så nogen ved ikke, hvor vi er henne. Og faktisk,
den er altså fucking sjov. Nogle gange jeg skyder efter Ronny, og så falder han bare ned. Og det skal de have at vide, hvorfor. Fordi jeg bruger min burpil til at dræbe ham ned. Okay, god grund. Og jeg fik ham i skødet, og så fik jeg ideen med faklerne. Faktisk, I hørte godt om, hvordan sandet falder ned med en fakkel. Bare slå en sand, så hurtigt I kan. Og så falder alle sand ned. Og det er smart. Jeg æder lige vandmelon. Nå ja. Ronny, han synes det er snød, jeg åt en chokoladeis. Ja, det snakker vi ikke om nu. Ronny, hvornår skal vi optage? Hver fredag, ligesom Robin Samse gør? Nej, jeg ved ikke, hvornår jeg vil optage igen. Det kommer på et tidspunkt. Men det var vist alt for, vi havde i dag. Tror jeg. Nej, vi må ikke slutte episoden nu. Ja, så vil nogen bare have det sådan. Hey, hey, det er Tyokor video. Send mig flere videoer, I kan. Så. Jeg ved godt, det ikke er et særligt godt sted, jeg optager fra. Men jeg kunne ikke få det bedre. Altså, det er hvor jeg kunne ikke få det bedre. Jeg kunne simpelthen ikke. Nå, klokken er 20:49, og jeg er i mit andet hus. Okay, jeg må lige tilbage. Nej, det har jeg ikke tid til. Hvorfor? Fordi jeg er i gang med noget. Okay, jeg siger om 3, 2, 1. Åh. Så knap du i, Vesterborg. Spawn var det. Nogle gange han spawnede her, så jeg var nødt til at slå ham ihjel. Det gør du ikke igen. Jeg har slået ham ihjel mange gange. Ej! Hvor blev du af? Jeg er ingen steder. Jeg vil ikke gøre dig noget. Det her. Ej, lort. Lort. Hvorfor hader jeg sådan noget her? Lort. Og bare rolig, det var ikke hæftigt eller sådan noget. Det var bare... Gamle røv. Au. Au. Ups. Ja, sådan det. Nej, du er godt nok langt nede. Du vil ikke glemme, at jeg kom tilbage dig. Hvad er der, mor? Hvad siger hun? Hun siger ikke så meget. Hvad? Hun siger ikke så meget. Ups. Ups. Er det ikke sådan her? Øjeblik. Ja, jeg skal nok TP af dig.
Fed portal. Og ja, der kommer faktisk nu update det her. Det Fedt her, sted. Northcraft. Red Dragon. Altså, den er ikke faktisk nu. Fed nok. Vil du gå Skyblock eller kreativ? Kreativ. Hvor bliver du af? Nå, Nej, du er ikke kreativ. Jeg kan ikke se dig. nå. Du snydt mig, Mr. Ronny. Husk at læse reglerne. Jeg har læst reglerne. Det her er kreativ. Det ser meget mere flot ud. Det er Ronny. Hvor er du henne, Kasper? Ind i kreativ, de fjols. Nå, jeg er inde i lobbyen. Hvad? Og så bag mig, der har vi Northcraft lige her. Som I kan se. Så... Den er i Northcraft. Så. Men jeg optager ikke. Så nu skal vi vist videre. Ja. Det her er Hvad? Skyblock. I kender godt episoden af Robin Sata har optaget i en Skyblock. Og det var for længe siden. Jamen, Og jeg det vil, var gået ind. jeg vil sige tak for i dag. Tak til. Han er rigtig Cranky. awesome skæld. Det gør jeg også min. Jeg har bare creeper bag ved mig. Vi ser dig næste gang. Ses, gutter.